I en tid, hvor fortiden visker, og magiens greb strammes, står en mand overfor en arv tungere end guld. Vægteren Kim tør ikke længere bruge hertugens ring, men der står en anden på spring, og hun vil have ringen. Mød vægterne Haderslevs gamle vogtere. Velkommen til vægterjulekalenderen Hertug Hans' Hemmelighed. Fredag den 20. december. Mit er riget og magten og æren. Kim var på vej ind på sit kontor på den gamle latinskole. Tankerne kredsede stadigvæk om det, han oplevede dagen før med statsministeren. Tankerne kredsede om den forbandede ring. Han havde troet, at den kunne forandre alt, og det gjorde den også. Men ikke på den måde, han havde forestillet sig. Han var nu klar over, hvorfor hertug Hans i sin tid havde skjult den. Magtens mørke fristede en, trak en ind og holdt en fanget i sine kløer. Kim rystede på hovedet. Han havde nægtet at lade sig styre af ringen, men andre var ikke så tilbageholdende. Stilheden i hans kontor blev brudt af en banken på døren. Før han nåede at svare, trådte 2 mørkklædte mænd ind. Deres miner var alvorlige og lå ingen tvivl om, hvorfor de var her. Vi er på vegne af staten. National sikkerhed. Ringen tilhører staten, og det vil sige statsministeren, sagde han uden omsvøb. Hans stemme var hård, bestemt. Kim sank en klump og kiggede på agenten, der rakte hånden frem. Modvilligt lagde han ringen i agentens hånd. Et øjeblik følte han lettelse over, at han var fri for den byrde, men også en snigende frygt. For hvad ville der nu ske? Men statsministeren bør ikke bruge ringen. Den er farlig, hviskede Kim. På vej ud af døren kiggede agenten tilbage med et hånligt blik. Jeg tænker, statsministeren selv ved, hvad hun bør. På Harmonien, det gamle traditionsrige hotel i hjertet af Haderslev, stod statsministeren. Hun stod foran sit spejl. Hun havde netop fået overrakt ringen af PET-agenten. Hun kunne allerede se det for sig. Den ultimative magt, ikke kun over Danmark, men over hele verden. Hun satte ringen på fingeren, og i samme øjeblik følte hun et gys løbe igennem sin krop. Stemmerne begyndte at tale til hende, som om ringen havde sin egen vilje. Bøj dig for mig, og alt dette skal blive dit, hørte hun i sit indre. FN-generalsekretær, nej, verdens hersker. Bøj dig. Stod et øjeblik som forstenet foran spejlet, men så langsomt bøjede hun sig for sin egen refleksion, og det øjeblik mærkede hun en overvældende magtstrøm igennem sig. Det var som om hele verden lå for hendes fødder. Hun smilede, hendes øjne glimtede ambitioner og begær. Der blev bank på døren. Hun rettede sig op og tog en dyb indånding. Statsminister, de har opkald fra verdens ledere. De har noget, de gerne vil diskutere med dem. Hun smilede selvsikkert. For mit er riget og magten og æren. Hun holdt vejret et øjeblik. I evighed. Og det var, som om ringen svarede. Amen.